Velkommen til. I dag spiller vi på en eller anden underlig server, jeg ikke ved hvad. Okay, vi spiller på Hypixel Survival Games. Nej. Nej. Jo, go to the temple. Fuldbuds. Det er sgu da ikke. Du er sgu da også for dum. Jeg tager lige de her boots på. La Sonja. Rullet i tisse. Kom, det der. Du har de skide ting på F. Skal der ikke en, der kommer og raider mig? Raider. Der er en kiste. Det er faktisk okay. Knaller i røvet. Jo. Det er numsen. Nej, nu dør jeg. His! Mig i øret! Jeg skød ham. Hvad er det lige fuck? Maddyr. Kraftedeme er jo tæsk, mand. Åh! Dyvs. Hvad skal I se nu det? Ja, okay, vi filmer. This is Marino Gala. Galevede. Vi spiller noget survival games, og jeg hedder Chips imens. Jeg hedder YouTube. Prøv at hok noget sej. Kan man gå ind i næsen på den eller sådan noget? La lasagne. Return to hobby. Oh no. Skal bare ind på den lorteserver, ikke? Der. Hey YouTube. Jeg synes, I skal købe de her chips. Her har jeg nogle barbecue chips fra Krusty Krok, eller sådan noget. Og en. Og så har jeg Pringles Sour Cream and Onion. Ja, de er stadig. Fuck, jeg kan ikke få den her chips op.
pizza. Det skulle en pizza. Nå. Kistas. Oh yeah. Våben. Den lille lort, mand! Kræftet med god til det her pis. Vi vender tilbage lige om lidt. Hej. Her kommer vi tilbage. Nu blev K sur, fordi jeg et af hans chips. What? What are you talking about? Au. Det synes jeg bare ikke er acceptabelt, det der. Det smager godt. Nu ser jeg ikke mit mopsen, så umobber jeg dem bare. Det skulle lidt et underligt navn. Mop. Jeg kan komme op der. Så dance. Oh my god. Oh my god, der er så meget sat usynlige bloks. For du plejer ikke bare at kunne gå sådan heroppe. Eller, der findes usynlige bloks. Det har du fået plugin til. Okay. Filmer vi? Jo, det gør vi. Undskyld. Der er kun én player. Det var fandme irriterende. Hvad for noget? Jeg vil gerne have nogle flere. Hvad er det? Nå ja. Hvad er pregame? Ups. YouTube, vi får lige fikset problemet, der er. Undskyld alle de klip.